godt se på de der stole, at han er en brandmajor nu. Hvad er det, der skal ske? Ja, vi skal jo have festfyrværkeri i gang. Og endnu en gang vil jeg gerne takke for det fine budget, I har givet mig. Silvan skal have stolen tilbage. Okay. Pas på! Det er vanvittigt, det der. Det er altså pyrotekniker. Det er meget godt, hvis den eneste virkelig den, vi prøvede. Ja, vi har jo testet den. Det virkede i går. Nå, nu sker der noget. Sebastian Klein! Elsk mig! Mine damer og herrer, det er en stor fornøjelse at være her i dag. Men jeg har et problem. Et kæmpe stort problem. Jeg er blevet væk fra min familie. Jeg vil gerne møde Jesper Klein. Jeg vil gerne møde Jesper Klein. Han er sjov. Han er sjov. Gud fri mig vel, hvor er Jesper dog sjov. Gud fri mig vel, hvor er Jesper dog sjov. Haha, han er sjov. Haha, Tusind tak skal I have. Du skal nok møde ham en dag.